Ja. Jeg læser lige et digt op, som jeg har skrevet. Jeg går gennem skoven med stjerner for oven, og vinden fortæller mig, alt er ok. Det her husene blev revet ned, det var her mine forældre de boede. Det var sådan et sted, man skulle bo. Mærke en indre ro. Jeg synes, det vigtige i det her, det er, at man tager ud og lytter til folk, og det synes jeg simpelthen, at det er det, der mangler fra politikernes side. At de ikke er ude at lytte, de er ikke ude at se virkeligheden, og de har ikke selv prøvet at bo i den. Skal vi prøve at gå op og se? Ja, og I må lige bære over med, der ruder lidt og sådan noget. Vi er jo ikke kommet ordentligt på plads, så det kommer vi heller ikke, for nu flytter vi. Ja, jeg gider ikke mere. Så ja, jeg har møde med dem på fredag, jeg har sagt, at jeg vil gerne flytte. Jeg synes, de skal betale for det, fordi det er ikke vores skyld, at vi ikke kan bo her mere. Og hvorfor kan I ikke bo her mere? Fordi der er fyldt med skimmelsvamp, og det har de vidst hele tiden, selvom de har benægtet det. Så havde de tilbudt at genhuse os lige heroppe, hvor de egentlig slet ikke er nået lige så langt med renoveringen, og hvor jeg er sikker på, at det også er fyldt med skimmelsvamp. Så det har jeg sagt nej tak til. Men har man fundet årsagen til det? Det tror jeg ikke, og jeg tror ikke kun, der er skimmel i det lille stykke væg. Det er jo næsten alle lejligheder, de har renoveret, hvor de har fundet det. Så jeg tænker, det er der sikkert over det hele. Så det er også derfor, jeg vil ikke genhuses i noget, der er værre. Nej. Jeg kan jo huske, da jeg fløj, altså jeg har boet heroppe i de her lejligheder, det var også ud til Ydergavl. Og jeg kan huske, min far, det var så heller ikke, det var mange år siden, der var barn. Der kan jeg huske, han fjernede, han havde sådan en vinskab opad, og der var der sort skimmel inde bagved. Ja. Og det er jo selvfølgelig, man har ikke tænkt bygninger igennem på den måde, det er også dumt, at min far sætter op af en kold ydermur, fordi så skaber det kondens. Men det her det er et problem, man har vidst i mange år. Ja. Jeg sover derinde med min søn og sover med åbent vindue. Men nu er vi jo begyndt at lugte, og jeg kan bare, lige så snart vi ikke har det åbent, altså så kan jeg faktisk også, at han hoster. Han vågner om natten og hoster, han hoster om morgenen. Og det er sådan nogle hosteanfald, hvor han begynder at græde til sidst. Altså det er ikke godt. Prøv lige at høre her. Der er skimmelproblemer så mange steder i Aarhus Kommune. Og hver fjerde bolig går til udsatte. Så hvis der lige pludselig viser sig, at det faktisk er et kæmpe problem, så står kommunen også med et kæmpe problem. Hvorfor skal de sende folk hen? Ja. Byrådet tiger, men svampen spirer og æder sig fast. Løgn og latin, det er rent til grin. Så jeg går gennem skoven og lover igen, at byen skal ånde som bøgen, min ven. For her kan jeg trække vejret frit, mens boligen gemmer på sygdom, skimmel og skidt.